Du regner med, at du har noget. Du er ikke sådan... Der var ikke noget om. Jeg tog dem pænt. Og der lå ikke noget på gulvet. Om det var kun tema. Ja, det er en redder, ikke? Det er filmet, jeg det der, mand. Hvor nice. Så hvis du kan pakke den, så I kan gå hele vejen ned, i stedet for at have så kommer lang tid til at tage lang tid på, så skal ned hele vejen. Okay, så bare gå den hele vejen ned til bilen. Ja, det er nemmest lige vente. Der er ikke så langt. Hansen. Din kasse, Ja. den var ikke pakket med. Og den her? Ja. Den ligger inde i en adresse til. Ja. Men skal vi tage den med hjem, eller har du en taske at have den i? Der stod ikke noget. Jamen, jeg har en taske. Der var ikke så meget plads tilbage i den, men det er der en adresse til. Der er masser af plads. Hvad vil du have i? Den her. Ja. Så det jeg skal stille solen, den over ude hjemme. Nippe. Men det er meget rart, at solen ikke var så hård på mig. Ja. Hvor var købt sommerspil i skolen? Det har været Det her rest, jeg havde i, der lå i tasken der bakket. Jeg pakket til med. Tror du, Andreas? Ej, ja, prøv lige at bruge din mave noget mere. Det var fordi, jeg sammen. Body art, du lavede det. Det var der foldet Ja, okay. oversejlet sammen. Så faktisk sammen, de er pænt snavset. Man kan bare sammenligne lidt med taget på den pavillon, jeg tror, at det var snavset der. Det er godt. Vildt. Hvad? Meget sjovt, man kan ud og to klar. Ah, nice. Fuck, det er vildt, det der. Yep. Høj, ved du, hvem der har sat den der op? Det har jeg. Også. Gør du? Ja, sådan der. Hvorfor? Ikke for noget. Men han rammer med. Totalt. Det er sgu lidt klart. Har du kigget under warning? Ja, og jeg forstår det. No regret, man. No regret. Du kan godt lige få et ægte lidt sneak preview, hvis du skal. Ja. Vil du gerne sidde der? Undskyld. Det var ikke for. Det var ikke over. Jeg synes mig. Så er vej. Nej. Jeg synes, du er mutterhed. Hvad? Jeg synes, du er mutterhed. Det var hyggeligt. Det var fint. Der er ikke noget, jeg synes, jeg vil sætte på derhjemme, men... Vil du også have noget af det? Jeg skal finde nogle 5 nummer. Var der en cider? Ja, der er også en rekorderlig, eller en sommerspil. Det der sommerspil, der er lidt mere. Okay. Yeah! What? Jeg har fået 2 af dem. Nå, skal vi skride eller hvad? Ja.